byde den herlige hjertelig velkommen til denne kursusrække over det levende væsen. Og samtidig vil jeg også gerne personligt overbringe Martinus kærligste hilsner til dem. Og endelig vil jeg meget gerne takke dem varmt for den sympati og medfølelse, de har vist i min vanskelige situation. Desværre fradrog jeg mig jo en lille influenza på vejen herop, og den lagde mig i sengen i går, og det er heller ikke helt godt nu. Men jeg håber, at det skal lykkes mig at frembringe nogle foredrag, som de føler, at de kan være tjent med, hvad nødvendigt. Det er jo det andet foredrag i kursusrækken over det levende væsen, vi skal beskæftige os med i aften. Og når jeg i det hele taget, og det har jeg jo været undskyldigt forhindret i at forklare dem i går, når jeg i det hele taget har valgt emnet det levende væsen som tema for denne kursusrække, så skyldes det den centrale rolle, det levende væsen spiller i hele Martinus' kosmologi, i hans kosmiske verdensbillede. Og ydermere skyldes det den omstændighed, at det nok kan have interesse at se denne stilling, det levende væsen indtager i Martinus' verdensbillede, i forhold til den stilling, det i dag indtager i det verdensbillede, naturvidenskaben udstiller. Mens nemlig det levende væsen i Martinus' verdensbillede indtager selve centralpositionen, er det vigtigste element i verdensbilledet. Ja, så vigtigt, at disse analyser fremgår, at det levende væsen er i verdensaltets billede i den forstand, at hele verdensaltet i virkeligheden må opfattes som et levende væsen. Så er der i naturvidenskabens verdensbillede, det såkaldte fysiske verdensbillede, så at sige ikke plads for det levende væsen. Hvis de læser en eller anden af nutidens bøger, hvor det fysiske verdensbillede fremstilles populært, så vil de så at sige forgæves lede efter det levende væsen. Og møder de det endelig, så vil de bemærke, at det er blevet reduceret til slet og ret en kombination af materie, der følger fysisk-kemiske love, der er kausalt deterministiske i deres natur. Selve det egentligt levende, selve det centrale i det levende væsen, personligheden og alt, hvad der knytter sig til personligheden, det vil de overhovedet ikke finde omtalt. Og sådanne begreber som ånd og sjæl er bandlyst i dette verdensbillede. Dette vil jeg ikke sagt for at kritisere det fysiske verdensbillede, for det har i allerhøjeste grad sin store berettigelse og sine store fortjenester. Det er slet og ret for at vise dem den forskel, der består, den principielle forskel, der består imellem Martinus' verdensbillede og det fysiske verdensbillede, hvor forskellen altså består i, at det levende væsen i Martinus' verdensbillede er altafgørende, hvorimod det i det naturvidenskabelige verdensbillede, så at sige, er elimineret, er helt væk. Man kunne måske sige, at det kan da være fuldstændig ligegyldigt, om det levende væsen eksisterer i naturvidenskabens verdensbillede eller ej. For det levende væsen er jo nu engang det, det er, hvad enten naturvidenskaben formår at tage hensyn til det eller ej. Det er kun til en vis grad rigtigt, for man må gøre sig klart, at det naturvidenskabelige verdensbillede, det afføder en mængde filosofi, og det afføder også etiske dannelser, etiske indstillinger. Og hvis jeg må have lov at referere til en bog, der er meget fremme i tiden, en bog, der er skrevet af en schweizisk atomfysiker, professor Heidler, den hedder på dansk Mennesket og den naturvidenskabelige erkendelse, så fremgår det af professor Heidler, der som en af de allerførste
virkelig estimerede naturvidenskabsmænd går ind for en metafysisk dannelse i det naturvidenskabelige verdensbillede. Af denne bog fremgår det, at man i naturvidenskabens nuværende holdning over for det levende væsen må se en fare af etisk karakter. Naturvidenskaben er, og ikke mindst med hensyn til den måde, den anvendes på i praksis, blevet direkte livsfjendsk, hævder professor Heitler, og giver en lang række eksempler på det. Og disse eksempler er jo lette at fremdrage her, i det vi jo udmærket ved, i hvor høj grad naturvidenskabens resultater drages i anvendelse til fordel for det dræbende princip. De og jeg ved, hvordan der ikke er noget, der i den grad kan fremme den videnskabelige forskning og de videnskabelige resultater, som netop krigstider. I krigstider gør videnskaben sine største fremskridt, og den gør dem vel at mærke under indtryk af behovet for at finde frem til nye metoder at dræbe med. At man så i kølvandet af det opnår erkendelsesteoretiske resultater, det er en sag for sig. Og det er yder... Ja, kundskabsteoretiske resultater, det er en sag for sig. Og det er ydermere en sag for sig derhen, at der ikke i disse resultater opstår noget, der inspirerer til højere etiske betragtninger. Livet og dermed det levende væsen optræder i dag i naturvidenskabens verdensbillede som et produkt af tilfældigheders tilfældigheder, en helt umådelig række af tilfældigheder, der begyndte dengang den allerførste tilfældighed optrådte i form af en tilfældig dannelse af visse molekyler i fortidens urhav. At denne tilfældighed og de efterfølgende tilfældigheder er de og jeg ifølge naturvidenskaben et resultat. Og det er indlysende, at er vi virkelig sådanne tilfældigheder, der objektivt kan reduceres til bare en sum af materie, der opfører sig på den og den måde, ja, så må man i møde se den dag, hvor det bliver alvor, hvad en dansk professor i biologi for nyligt gav udtryk for i radioen. Hvis overbefolkningens svøbe stadigvæk bliver ved at udvise den tendens, vi i dag ser, så må man i møde se den dag, hvor det bliver nødvendigt at aflive mennesker. Det er etiske perspektiver, som der er grund til at hæfte sig ved. Og disse etiske perspektiver er vel at mærke et resultat af naturvidenskabens opfattelse af det levende væsen. Og man må jo nok sige, at hvis disse perspektiver skal gå i opfyldelse, så har vi et blodbad i vente, som vi endnu ikke har set noget sidestykke til. Når man tager i betragtning, hvordan mennesker er blevet aflivet i kolossal målestok igennem alle de krige, som menneskeheden har ført ind til dato, og som hidtil er kulmineret i verdenskrige, der har kostet 10 og 40 millioner mennesker livet, direkte og indirekte. Og man tager hensyn til, at sådanne aflivningsmetoder ikke er tilstrækkelige til at holde befolkningstallet nede for det, man til sin tid vil anse for at være forsvarligt, så kan man forestille sig, hvilke kolossale blodbade man har i vente, og som vel at mærke vil foregå under indflydelse af naturvidenskabens præmisser, om jeg så må sige. Derfor har jeg fundet det aktuelt at benytte lejligheden til at give dem et indtryk af, hvad det levende væsen er i Martinus' analyser. Det er muligt, at en del af dem er fortrolige med det i forvejen, og ikke vil have så stort udbytte af det på den måde, at kurset giver dem noget egentligt nyt. Hvis det skulle være tilfældet, så vil jeg bede dem om at hæfte opmærksomheden mod et andet aspekt i dette kursus. Nemlig det, der består i, at man for hver gang man hører en ting, som i sin natur egentlig kan være indviklet nok, hver gang man hører denne ting, bliver man stadig bedre rustet til at kunne forklare den for andre. Og skulle de være fortrolige med selve facitterne i dette kursus, så vil jeg bede dem om så vidt muligt at hæfte dem ved argumentationen,
sådan at de selv bedre og bedre kan blive i stand til at argumentere til fordel for Martinus' indstilling på det levende væsen imod naturvidenskabens skolde og livsfjerne indstilling til det levende væsen. Det betyder ikke, at det er naturligt, at det er skulde og lykkerne fjerne, det betyder, at det er kald og lykkerne fjerne. Ja, ja. Netop, ja, netop, ja. I det sidste foredrag, altså i foredraget i går. Ja, er det lov, ja, det skal jeg prøve. I må endelig bare sige til. Ja. I foredraget i går, der kom vi til klarhed over, at kriteriet eller kendetegnet på et levende væsen, ifølge Martinus og i modsætning til biologien, er det ene, at det udgør et noget, der kan opleve. Opleve livet. Og vi kommer også til at se, at for at et noget, et slet og ret noget, kan være i stand til at opleve livet, så må det være indrettet, konstitueret på en ganske bestemt måde. Det må nærmere betegnet være konstitueret som et treenigt princip, det vil sige som en realitet, der er i stand til på én gang at gøre sig gældende på tre væsens forskellige måder. Nemlig sådanne tre måder, at livets oplevelse lige akkurat kan frembringes. Hvad vi i indledningen til foredraget i aften skal hæfte os ved, er det forhold, at det levende væsen ikke alene er et noget, der kan opleve. Det er også et noget, der vil opleve, der begærer at opleve. Allerede i foredraget i går var vi inde på, hvorledes livets oplevelse er det mest værdifulde, der eksisterer for det levende væsen. Er det noget, igennem hvilket alt andet i tilværelsen får værdi, af den simple grund, at alt andet erkendes gennem livets oplevelse. Hvis det levende væsen var uden oplevelse, ville det ikke kende noget som helst til noget som helst, og der inklusive sig selv. Det ville ikke ane noget som helst om sin eksistens, og alt ville være ligegyldigt. Imidlertid kan det levende væsen opleve, og det begærer at opleve. Hele dets aktivitet og stræben er rettet imod dette at tilegne sig livets oplevelse. Dette centrale begær i det levende væsen har Martinus givet et ganske særligt navn. Martinus betegner det som urbegæret. Altså det dybeste, det mest oprindelige begær i det levende væsen. Ja. Om dette urbegær siger Martinus, at det ikke kan opfattes som nuanceret. Det er ikke et specielt begær efter en særlig livsoplevelse. Det er slet og ret et begær efter livsoplevelse i alt. Almindelighed. Ud af dette urbegær spirer der så grene frem, og disse grene er alle vores specifikke begær. Alle disse specifikke begær er udløbere af urbegæret, af urbegæret, begæret efter livets oplevelse. Og i sin unuancerede form er urbegæret lige så godt rettet imod betingelser for mørke og smertevoldende oplevelser, som det er rettet imod betingelser for lyse og lykkebringende oplevelser. Det er de specifikke begær, der regulerer, hvad der bliver det virkelige resultat
ubegæret, må altså betragtes som selve drivkraften bag hele det levende væsens aktivitet og stræben, og dermed deres og min aktivitet og stræben. Og hvis de undersøger denne aktivitet og stræben nærmere for deres eget vedkommende, så vil de bemærke, hvordan den direkte eller indirekte, bevidst eller ubevidst, sigter imod at frembringe livsoplevelse, at bringe dem i besiddelse af livsoplevelse på et eller andet område. Man kan ligefrem tale om, at urbegæret tilfredsstillelse, dette at tilfredsstille urbegæret, det er selve livet ledemotiv. Forstår os udtrykket ledemotiv. Ja. Men livets oplevelse, det er jo, som vi så i foredraget i går, noget, der må skabes. Og det vil igen sige, at urbegæret, det kan kun tilfredsstilles gennem dette, at der permanent præsteres en skabelse. Nemlig skabelsen er just livets oplevelse. Det er altså ikke ukendt for os, at livets oplevelse er noget skabt. Men det leder os frem til forståelsen af, at urbegæret, det er selve drivkraften bag den skabelsesproces, igennem hvilken den bliver til. Livets oplevelse repræsenterer altså princippet det skabte. Og det kunne her have sin interesse at spørge, om det skabte også er repræsenteret ved andet og mere end livets oplevelse. Ja, det er det. Dog med det forbehold, at alt hvad man ud over livets oplevelse kan henføre til princippet det skabte, det indgår i virkeligheden indirekte som en del af livets oplevelse, således som vi skal komme til at se det. Men vi kan allerede forstå det deraf, at alt hvad der eksisterer for os, det eksisterer kun for os gennem livets oplevelse. Deres kendskab til dem selv i deres fremtræden som et fysisk væsen med en fysisk organisme, som de vil hævde er til at tage og føle på, eksisterer kun i deres oplevelse af det, og således med alt andet. Nu er jo netop den fysiske organisme også en skabt ting, og dermed har vi et eksempel på en skabt ting, der kan placeres uden for livsoplevelsen, men som dog alligevel må henføres til livsoplevelsen, fordi vi kun kender den igennem livsoplevelsen. Jeg vil gerne bede om lysbillederne. Her ser de Martinus' symbol over princippet det skabte. Vi ser, at det er fremstillet som en figur, i hvilken der indgår 6 mindre figurer med hver sin farve. Disse farver refererer til særlige energier, som vi skal gennemgå i det næste foredrag. Energier, der sætter det levende væsens jeg i stand til i praksis at frembringe livets oplevelse. Disse 6 grundenergier indgår direkte i jegets bestræbelser på at skabe sin livsoplevelse. Derfor symboliserer Martinus princippet det skabte ved disse 6 grundenergier, i hvorvel disse grundenergier i sig selv
ikke kan hævdes at være skabte, de er evige, og hører i virkeligheden i deres egen evige natur til princippet skabe evnen, skabe formågan. Og heri er der måske noget nyt fra dem, som de ikke har hørt før. Livets oplevelse er altså det fornemmeste produkt af disse grundenergiers virksomhed. Men vi er interesseret i at undersøge, om livets, om det skabte også er repræsenteret ved andet end livets oplevelse, eller rettere sagt, om det skabte kan rubriceres eller klassificeres i flere detaljer end lige livets oplevelse. For det kunne jo godt tænkes at have sin interesse at kunne genfinde det skabte ude i den verden, vi netop oplever. Jeg vil gerne bede om det næste billede. Og den fremhæver Martinus meget tydeligt er tilfældet. Det skabte er for uden livets oplevelse repræsenteret ved 5 hovedkategorier af skabte ting. 5 hovedkategorier, under hvilke alle skabte ting kan henføres, enten til den ene eller til den anden af disse 5 hovedkategorier. Og samtlige 5 hovedkategorier indgår i livets oplevelse som en skabt realitet. Og det er nu i virkeligheden livets oplevelse, vi vil begynde at undersøge. Vi forstår jo, hvor central livets oplevelse er i det levende væsens tilværelse. Når man nu betænker, hvor lidt opmærksomhed menneskene hidtil har skænket livets oplevelse. Og vi her er beskæftiget med et forsøg på at ransage, at undersøge det levende væsen, så vil det naturligvis have sin store betydning at forstå netop det noget, der er mere dyrebart for det levende væsen end noget andet, nemlig livets oplevelse. Disse fem hovedkategorier af skabte foretagelser, de eksisterer i form af følgende realiteter. De eksisterer først og fremmest i form af det levende væsens organiske struktur, dels dets fysiske struktur, og dels en struktur, der er af overfysisk natur, af åndelig natur. Denne struktur kan vi foreløbig kalde det levende væsens psykofysiske struktur. Og det er den, der her er symboliseret midt i, her i denne svære, sorte tværstribe. Denne svære sorte tværstribe, den vil til forskel fra de tyndere tværstriber i alle den slags billeder her symbolisere grænsen imellem den fysiske verden, der placerer sig nedenunder den, og den åndelige verden, der placerer sig ovenover den. Og her med hensyn til det levende væsens fysiske og psykiske struktur, må den placeres lige midt i striben, da den jo har forbindelse både med den åndelige verden og med den fysiske verden. Det er altså den første ting, man kan hæfte sig ved inden for princippet det skabte, ud over livsoplevelsen, den organiske struktur. Ved hjælp af denne organiske struktur kan det levende væsen manifestere sig. Med hensyn til den fysiske del af den, så kan det manifestere det, vi kalder handlinger. Og handlinger er jo just skabte ting. Og dermed kommer handlingerne til syne som en ny kategori inden for det skabte. Med hjælp af den psykiske del af den organiske struktur, kan det levende væsen skabe sit bevidsthedsliv i form af tanker og følelser. Tjensler? Er det tjensler? Ja. Tjensler. Og bevidsthedsliv er det mere liv, der ja. Det vil igen sige, at tanker og følelser er skabte ting, er produkter af den psykiske del af den organiske strukturs virksomhed, og derved kommer tanker og følelser også til syne som noget skabt. Og dermed optræder en
tredje hovedkategori inden for princippet det skabte. Resultatet af livets oplevelse af skabelsen af handlinger og skabelsen af tanker og følelser er erfaringer. Disse erfaringer opmagasineres i det levende væsens struktur, og derved igennem denne opmagasineringsproces skabes der et vældigt arkiv af livsoplevelse, af tidligere livsoplevelse, et erfaringsarkiv. Og dette erfaringsarkiv, det viser sig dermed også at være en skabt ting. Og dermed optræder en fjerde hovedkategori inden for princippet det skabte. Og endelig skaber det levende væsen igennem sit handlingsliv og sit bevidsthedsliv, sit medvidende liv, der skaber det sit øde. Og derved kommer der en ny kategori til syne inden for princippet det skabte, nemlig det levende væsens øde. Og hermed er belyst de fem hovedkategorier, der kendetegner princippet det skabte. Det er lige meget, hvor de vil pege hen i den verden, der omgiver dem, eller den verden, de selv er, så vil de ikke kunne pege på noget som helst, der ikke vil kunne henføre til en af disse fem hovedkategorier af det skabte. De kan måske sige, jamen hvad nu med selve den fysiske materie, hvoraf vores organisme består? Man kan da ikke komme udenom, at den også i mangt og meget ytrer sig som noget skabt. Vi ved for eksempel, at materien i dens fremtræden som grundstoffer er blevet skabt for cirka 10 milliarder år siden. Disse grundstoffer må der altså betragtes som hørende til det skabte, men den fysiske materie optræder der ikke nogen steder i skemaet. Jo, det gør den. Den fysiske materie optræder i virkeligheden her, i form af den fysiske, psykiske, organiske struktur. Det vil dog sige, specielt i form af den fysiske struktur. Vi ved, at den fysiske materie, den kan analyseres ud, således at den viser sig at bestå af en vældig sum af partikler, elementarpartikler. Disse elementarpartikler indgår i kombinationer, og dem kender vi som atomerne og molekylerne. Se, det er atomerne og molekylerne, man i og for sig må betragte som skabte ting med hensyn til den fysiske materie. Men man må her gøre sig klart, at de elementarpartikler, der danner atomerne og molekylerne, er levende væsener. Eller er rettere sagt, fysiske organismer for levende væsener i mikrokosmos. Og det vil igen sige, at disse elementarpartikler, hvoraf materien er bygget op, disse elementarpartikler repræsenterer princippet den fysiske organisme, og kan altså dermed henføres til dette sted i skemaet, der viser det skabtes fem hovedkategorier. Og når det er tilfældet, at den fysiske materie kan henvises hertil, ja, så vil de sikkert give mig ret i, at det ikke er muligt at pege på noget som helst, der ikke har plads inden for dette skema. Efter at vi nu har set, at det skabte kan inddeles i disse fem hovedkategorier, der alle indgår i en sjette, nemlig livets oplevelse, så kunne det have sin interesse at se nærmere på, hvad det skabte egentlig er for noget. Og hvad er så det skabte i sin natur? Er der noget, der udgør et fælles træk for alle disse kategorier af skabte ting? Ja, det er der. Dette fællestræk er det noget, vi kender under begrebet bevægelsen eller rørelsen.
deres fysiske organisme kan analyseres ud til et system af rørelser. Deres handlinger er rørelser. Deres tanker og følelser er fra det okulte klarsyn vibrationer i overfysiske kraftfelter. Deres bevidsthedsarkiv er et vældigt vibrerende kraftfelt og dermed rørelse. Og endelig er deres skæbne i allerhøjeste grad rørelse. I den forstand, at skæbnen følger et særligt kosmisk princip, trestyksprincippet, der i sin mest velkendte udformning kendes under betegnelsen, som du sår, skal du høste. Det man sender ud i form af handlinger, af tanker og følelser, det vender tilbage til en igen som virkninger, der påfører en oplevelse af principielt samme kvalitet, som den man selv påførte omgivelserne. Og dermed bekræfter det sig, at skæbnen, at ødet, er rørelse. Jeg vil gerne se det er jo ikke så ejendommeligt, at det skabte kan føres tilbage til rørelse. Det er jo ikke så ejendommeligt. Vi har jo i virkeligheden allerede været inde på det i det foregående foredrag. Der kommer vi jo netop til at se, at det skabte kan føres tilbage til rørelse. Hvis vi nu tager i betragtning, at det er en almindelig kendsgerning, at al skabelse, som vi kender til, former sig som manifestation af bevægelse, så bliver der også indlysende, at resultatet af rørelse, så bliver der også indlysende, at resultatet netop må være rørelsen. Så resultatet just er det skabte, må det skabte være lige rørelse. På den måde kan man altså også komme til at se det. Det vil sige, at vi nu klart ser for os, at det skabte, at princippet det skabte, det er i virkeligheden et vældigt ocean af rørelse. Men kan vi være helt tilfredse med dette resultat af vores undersøgelser? Nej, det kan vi ikke. For der er jo ikke meget ved bare at knytte nogle nye begreber til de gamle, når man prøver på at finde ud af, hvad det er, man undersøger, hvad det er, man har med at gøre. Man bliver jo ikke klogere af, ikke meget i hvert fald, af bare at knytte nogle nye begreber til problemet. Vi vil derfor spørge, hvad er så disse rørelser egentlig for noget? Ja, det har der i virkelighed også allerede været et svar fremme på i det foregående foredrag. I det vi så, at en bevægelse i sin kosmiske grundanalyse udelukkende kun kan defineres som et noget, der er. Man kan ikke knytte nogen som helst egenskaber til bevægelsen, der udtømmende kan fortælle om, hvad bevægelsen er i sit egen principielle natur. Der kan man kun sige, at den er et noget, der er. Men som sådan eksisterer den vitterligt også, og danner grundlag for hele princippet, det skabte. Vi har imidlertid en grund til at stille spørgsmålet på ny, hvad er en bevægelse? Og kan vi ikke komme det nærmere med hensyn til, hvad en bevægelse er rent objektivt, så kan vi i hvert fald komme det nærmere med hensyn til den måde, en bevægelse gør sig gældende på i vores livsoplevelse. Den livsoplevelse, som bevægelsen er grundbyggestenen i. Og hvordan gør bevægelsen sig så gældende i vores livsoplevelse? Jeg gerne vil det næste billede. Vi skal kun beskæftige os med den venstre del af dette billede her. Bevægelsen gør sig gældende som en funktion ved et legeme, ved en krop. I dette tilfælde bilen her. En funktion, der består i, at legemet ændrer position i forhold til andre legemer.
Ja. Og det er kun i denne positionsændring, at man kan konstatere bevægelsen. Bevægelsen er i sig selv en usynlig realitet. Hvis ikke der var noget som helst, man kunne hjemføre denne krop med, så ville man ikke kunne iagttage dens bevægelse, dens rørelse. Det er helt umuligt. Det vil igen fortælle os, at rørelsen kun sanses iagttaget indirekte, nemlig gennem direkte iagttagelse af kroppen, kroppens forhold til omgivelserne. Til denne definition på rørelsen, den røber et af tilværelsens store kosmiske skabeprincipper. Vi var inde på disse skabeprincipper i det foregående foredrag, der blev det nævnt, hvordan de gør sig gældende som realiteter, der præger hele verdensalvet på bestemte måder. Og her er det netop, at et af disse store skabeprincipper kommer til syne. Og dette skabeprincip er ansvarligt for eksistensen af bevægelser, af rørelser i vores livsoplevelse, og derigennem ansvarlig for, at livsoplevelsen overhovedet kan blive til. Og dette store skabeprincip vil det derfor, som Martinus også har gjort det, være naturligt at betegne som rørelsesprincippet. Dette rørelsesprincip ytrer sig altså slet og ret på den måde, at en krop ændrer position i forhold til andre kroppe. Det er princippet i al bevægelse, ligegyldigt hvor i verdensalvet den forekommer, ligegyldigt om det er i den åndelige verden eller den fysiske verden. Så ytrer bevægelsen sig i sit princip som positionsændring af kroppe. Det er altså det, vi iagttager her. Nu forstår vi altså uden videre forholdet mellem rørelsen, livsoplevelsen og skabelsen af livets oplevelse. Jeg vil gerne bede det næste billede. Vi har hørt, at al skabelse er manifestation af rørelse. Det vil igen sige, at al skabelse, al skabelse, det er jo aktivitet, der er rettet fra jeget og ud imod omgivelserne. Vi kan kalde det udadrettet aktivitet. Denne udadrettede aktivitet, den består i virkeligheden i at manifestere rørelsens princip. Og vores forudsætning for at opnå en oplevelse af denne manifestation bygger på, at jeg også har en aktivitet i gang, der har retning fra omgivelserne og imod jeg selv, altså en indadrettet aktivitet. Denne indadrettede aktivitet har vi på dansk et særligt begreb for, så det er meget vanskeligt at jonglere med, på svensk viser det sig. Vi kalder det sansning. Ja, og jeg vil være meget glad, hvis jeg må have lov til at udnytte udtrykket sansning, efter de nu har fået forståelsen af, hvad det dækker over, i det er meget vanskeligt, og særligt, da man ikke har mere erfaring fra svensk, end jeg har, at manipulere med de forskellige kombinationer. Jeg har i mit korrespondancekursus engang forsøgt at oversætte et bestemt ord inden for den terminologi, og kom sørgeligt galt afsted. Det er det eneste sted, jeg har forsøgt at oversætte til svensk, men det var altså desværre forkert, så det tager jeg ikke rigtig indlade mig på. Den indadrettede aktivitet, og her forstår de jo altså, hvad der menes, den foregår igennem sanseorganerne og betegnes på dansk som sansning. Og hvad er så sansning dybest set? Ja, sansning er simpelthen jegets registrering af bevægelsens princip, af rørelsens princip.
Altså, den udadrettede aktivitet, hvad enten den foregår i den åndelige verden eller i den fysiske verden, så er den manifestation åbenbaring af rørelsens princip. Og sansning, igennem hvilken oplevelsen bliver til, den er identisk med registrering af rørelsens princip. Og dermed ser de, hvordan der kommer et kosmisk-kemisk stofskiftekredsløb i gang omkring jeget, i form af udadrettet aktivitet, der suppleres med indadrettet aktivitet, igennem hvilken resultatet af den udadrettede aktivitet kommer til jegets kundskab i form af livets oplevelse. Det er det mest fundamentale kosmisk-kemiske kredsløb i hele verdensalvet. Et kosmisk-kemisk kredsløb, som vi alle sammen holder i gang, og som holdes i gang af jegets urbegær. Det er igen dette kredsløb, at livets oplevelse bliver til. Det er selvfølgelig meget mere indviklet i virkeligheden, end det her er fremstillet. Her er det kun skematisk fremstillet, så at de kan se principperne i det. Vi skal nu komme til at se, at livets oplevelse, i hvilken de fem hovedkategorier af skabte ting optræder, og hvilke fem hovedkategorier kan opløses i bevægelse. Og disse fem hovedkategorier er sammensat af fem ganske bestemte bevægelsesarter, og dermed at livets oplevelse er opbygget af fem bestemte bevægelsesarter, rørelsesarter. Vi har altså allerede forstået, at livets oplevelse, den er bygget op af rørelse. Men vi skal nu komme til at se, at den er bygget op af fem rørelsesarter, ud af hvilken de fem hovedkategorier af skabte ting igen bygges op. Det er noget lignende, som hvis de tænker dem, at vi først har den fysiske materies elementarpartikler. Af disse elementarpartikler kan man bygge mange atomer op, alle dem der findes i den såkaldte grundstofrække. Af disse atomer kan man igen kombinere molekyler og få alle de kemiske stoffer, som vi kender, og det er jo flere, end der overhovedet er skrevet bøger om. Sådan kan man også sige, at livets oplevelse er bygget op af bevægelse, og bevægelsen den repræsenterer her elementarpartiklen. Men bevægelsen optræder i fem forskellige bevægelsesarter. Disse fem bevægelsesarter repræsenterer atometrin. Og at disse fem bevægelsesarter skabes igen de fem hovedkategorier af skabte ting, og de repræsenterer molekyltrinet, altså den vældige skala af kemiske stoffer. Jeg vil gerne bede om det næste billede. Her er det således, at disse fem bevægelsesarter, at dem har kun en af dem både subjektiv og objektiv eksistens. Det vil sige, at den har eksistens både i kraft af, at den sanses, og den har også eksistens, selvom den ikke sanses. Mens de fire andre udelukkende kun opretholdes i kraft af, at sansning finder sted. Man kan også sige det på den måde. Den ene af bevægelses- og rørelsesarterne er karakteristisk derved, at den både har tilknytning til princippet udadrettet aktivitet og princippet indadrettet aktivitet. Igen den udadrettede aktivitet skabes den og eksisterer dermed objektivt. Igen den indadrettede aktivitet kommer den til jegets kundskab og får dermed også subjektiv identitet. Men de fire andre bevægelsesarter, rørelsesarter her, de eksisterer kun i kraft af indadrettet aktivitet. De står slet ikke i gæld til en udadrettet aktivitet. De skabes af jeget gennem jegets registrering af den første bevægelsesart, og vi skal komme til at se, hvordan. Først vil jeg gerne nævne disse fem kosmiske eller universelle bevægelsesarter. Den første bevægelsesart betegner Martinus som stambevægelsen, netop fordi, at det er den, der afføder
de fire andre. Stambevægelsen kendes som den almindelige velkendte bevægelse, som for eksempel når en fugl flyver hen over himlen, eller et geværprojektil farer gennem luften og lignende. Den anden rørelsesart kendes som rummet, hvor mærkeligt det måske end kan lyde i første omgang. Den tredje som tiden, det forstår vi måske lidt bedre. Den fjerde som forvandlingen, og den femte som materie. Jeg ved ikke, om det er tiden at holde en pause nu, hvis de ønsker en pause. Udmærket.